Jamen, storebror, han er rigtig god til at danse. Må jeg se nogle rystende baller? Ja. Yeah. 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 Sådan. Ja, han er rigtig god til at danse. Like. Håber, I stemmer på min storebror. Han er rigtig god til at danse. I vil synes meget om ham her. Og Victor, nu skal du over og træne på den her cykel. Nu tror jeg, han skal have lidt cykelenergi. Like, nu cykler han. Kom så, cykelrytter. Victor. Like, like. Woohoo! Så. Rigtig godt. Cykel, cykel, cykel. Victor. Sprul den ned. Likes, nu skal han gøre den meget nemmere. Nu skal I se, hvordan man rigtig cykler. Wow. Hvad synes I om den, komiker? Farvel. Vi ses aldrig igen.